we have about outside in det var med, at vi betalte for meget i samtidig ja. Med kampe og alt det der. Det kan vi bare planlægge. Men det har vi jo allerede sagt. Yeah.
færdig finito. Var der nogen man of match før overrækkelse? Du tager den første kamp.